Ay, manos. Nu har de endelig fundet ud af, hvor du hører hjemme, var. Åh, hold din kæft og hjælp mig op. Hey! I har siddet 33 til 35 for os på mandag. Og husk så, det i aften, der er årgangsfest. Så du fodbold i går? Det var godt, at du var dårlig dommer. Ja, enhver kunne se, at der ikke var straffe. Men selvom der var straffe, synes jeg, det var godt, bare slå dig ind. Synes du ikke også, Frederik? Hallo? Har du noget i ørerne, hva'? Hallo, Bugs? Ej, mand. Prøv nu at se. Du tager en maske til. Ej, hvad? Ups. Selv ud. Hvad, Magnus? Tror du, jeg kan spore hende, hun hører til festen i aften? Hvad snakker du om? Gage Cosmina selvfølgelig. Hende den lækre fra parallelklassen. Ja, ja. Jeg ved godt, hun er lækker. Hvor går du hen med det? Slap dog af. Det lyder som om, du forelsker lige hende. Ja, måske lidt. Men nu sagde jeg jo, at jeg ville spore hende først, ikke? Nu tror du, der er større chance for at score hende. Hold nu kæft. Du har så en lille dille, at du er nødt til at pisse for at finde den. Så lille her. Hører du? Du og jeg. Så lille her. Hvem tror, tror du, hun gider sådan en klodse en som dig? Jeg er i hvert fald ikke klodse. Det var et uheld. Hun skal nok blive min. Nej, hvor ser du god. Ej, hvor er den smart. Skal du til fest? Ej,
Nå. Du har ikke haft gang i toiletpapir, hva'? Åh, hold da op, kæft, Magnus. Magnus, vidste du, at Pili tænder på rigtige fyre, som hælder drinks til dig? To drinks. Hvad så, Magnus? Er du fresh? Altid. Okay.